Helt, det er Kompkina, og det her er Factory Town i Roblox, hvor jeg håber, at deres dag er mindst lige så fed som en af. For min er der rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle det ikke være det? Jeg ved ikke, om det er nat hele tiden, eller om vi bare skal vente lidt, og så bliver det dag. Månen er på vej væk. Det plejer at være et meget godt tegn. Så det er Factory Town, hvor jeg spiller sammen med Z50. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved, at han er bare en, der er, ikke også. Men det er meningen, at man bygger sådan en by, som er en stor fabrik. Og vi har prøvet at spille nogle af de her slags spil før, og jeg håber, at det her spil bliver sådan rigtig, rigtig godt. Vi starter med at tage tutorial questene. Det er nok ikke nogen dårlig idé, fordi det kan godt blive kompliceret. Så tutorial basics. Use your axe to cut down one tree. Okay, så vi skal bruge vores økse til at fælde et træ. Det kan vi lige finde ud af, tror jeg. Lad os nu se. Det kan godt være, at vi ikke kan... Det tager lang tid der. Der. Vi gjorde det! Wow! Chop the tree until you make one log. Okay, så nu skal vi... Oh god. Tree branch. Skal vi hugge alle de her i stykker? Oh my god. Please sig, at jeg kan få en bedre økse end den her skraldøkse. Wow. Godt lavet. Reward $20, når vi har gjort det. Chop a log with your axe until you get fire. Okay, så nu skal vi slå på den her. Oh my god. Jeg håber, vi kan automatisere noget der, og sådan rimelig hurtigt. så bliver det en lang video der. Vi har gjort det. Grab the firelogs ved at klikke på den med dine tomme bare hænder. Okay, det er så ret tungt, det der. Så skal vi sælge dem ned i byen. Kan vi sagtens. Psst, der er heste! Det skal vi da have! Vi skal ikke ligne ham der, han ligner en psykopat. Men vi skal have de der heste. Okay, så vi går ind i byen, og så får vi en reward på $10. Hvor mange har vi lige nu? Vi har $110. Okay, der er en, der har 2.000 moneter. Okay, det er pænt mange. Så går vi herover og sælger dem, eller? Vi går herover og sælger dem, tror jeg. Den der, skal vi smide den ind i portalen? Sell firelock for $14. Cha-ching! $14 lige ned foran. Okay, hold øksen i hånden og klik på blacksmith for at reparere den. Den skal også repareres! Oh my god, kostede det 10 det der? Eller fik vi 10? Det ved jeg ikke. Okay, det var basic tutorial. Cha-ching! Okay, så lad os tage base building, for vi skal bygge en base, ikke også? Vi skal bygge en base. Build a sawhorse. What? Build a hvad for en fisk? En savhest. Hvad er det? Okay, jeg går ud fra, at vi skal tage vores egen... Vi tager en plot nu. Vi tager denne her over. Plot available. Det er complete official. Okay, sawhorse, det kan vi bygge. Helps you cut logs into pillars. Så kan man tage en log og lave dem om til pillars. Det er fint. Vi går i gang med at bygge vores fabrik. Lige kan vi rotere den? Rotate på E. Okay. Vi bygger vores savhest. Jeg troede, jeg havde gjort det. Hvordan gør vi det? Vi skal bruge en log. Okay. Hvor, er der nogen, der har set det træ, jeg fældet før? Fordi... Oh god. Det er væk. Skal jeg bruge den her? Damage 2. Okay, skal jeg bruge den her måske? Jeg tror, jeg skal fælde træ mere. Jeg ved det godt, men det tror jeg, vi skal. Starter vi med denne her. Tænker jeg, vi skal bruge den, tror jeg ikke. Lad mig skulle sige. Der. Place sawhorse. Okay, så nu skal vi bare bruge 6 af de andre. Oh my god, skal jeg hakke 6 af dem her? Hvad hvis jeg hakker dem? Kan der så komme nogen andre at tage dem? Håber edderfløjt mig ikke. Tree branch, okay. Den her, vi skal have en bedre økse. Den her økse er kæmpe skrald. Det er... Okay, oh god, den skal også hugges. Den skal også... Vi kommer til at fælde hele den her skov for at bygge en savhest. Som ingen ved, hvad er i øvrigt. Okay, så firelock. Der står, jeg har 6 der. Tror jeg, det er bare en, vi skal bruge måske? Der står, der er 6 her, ikke også? Så er det 6 af dem her, eller er det nok bare godt det her? Vi har gjort det. Okay, place a log on the saw her. Så nu lærer vi noget mere. Nu placerer vi en log på savhesten. Der er allerede ved at vokse nye træer op her. Vi skal så meget en hest. Okay, hallo. Hvad det er? Så, okay. Det her er en tree branch. Den laver vi til en log. Sådan der. Vi skal så meget have en bedre økse. Det koster en bedre økse. Den her økse er mega skrald jo. Der. Okay, der. Og så kan vi lave den til pillars. Så lægger vi den bare her. Der. Og så kan vi slå på den med den her. Indtil den bliver til et eller andet andet. Og så kan vi bygge noget. Okay. Så det er måden, vi bygger ting på. I see. Oh god. Vi har gjort det! Vi har bygget en piller. Wow. Okay, og så skal vi købe søm for blacksmithen. Kan vi købe en federe økse også? Fordi Jesus Christ, mand.
Køb 10 søm for 30. Okay, så skal vi lave en logs crate. Det er meget fint, det skal vi nok. Det skal vi nok, men inden vi gør det, nu kan jeg godt tænke mig lige at se, hvad man kan få. Der er også en togstation. Okay, en til gang. Lad os lige se, hvad vi kan købe ind, fordi kan vi købe en federe økse, så kunne komme King godt til at tænke sig det. Hvad har vi for en økse lige nu? Kan vi... Bronze økse koster 250. Tror du ikke, den er bedre end den her skraldøks? Den er lavet af sten. Okay, okay, det gør vi altså lige. Det gør vi altså lige. Vi køber lige... Hvad koster det her? Det gør vi. Det gør vi. Vi har gjort det nu. Godt. Sådan der. Og så vil vi købe en bronze økse. Sådan der. Den er allerede dobbelt så god. Den giver 400, eller 400, den giver 4 skade, hvor den anden gav 2. Så alt, så langt, så godt. Nu kan vi rent faktisk bygge noget, tror jeg. Jeg ved det ikke. Vi prøver, ikke også? Vi prøver os frem. Nej, vi skal bygge en logs crate, som ingen helt ved, hvad er. Så vi skal bruge søm, planker og en sådan en. Okay, det er nok et sted, hvor vi kan opbevare noget stof, tror jeg, ikke? Det der, det er et godt sted at bygge. Det er et godt sted at bygge. Så sætter vi sømne på. Der, hvor kan vi lægge resten af sømne hen? Drop nails. Okay, så sømne er der lige nu. Det er meget fint. Det er meget fint. Så kan vi vel tage denne her. Okay, vi er styr på det nu. Okay, lad os tjekke vores nye, sprit nye bronze økse. Den der har en båd derovre. Kan vi også tage den? Vi fælder det her. Gør vi mere skade nu? What? Er træerne også blevet voldsommere nu? De havde 20 i liv før, og nu har de meget mere. Eller hvad? Okay, okay, det er fint nok, det er fint nok. Den er 7 liv, den her. Hallo? Sådan den der. Oh yeah. Se bare, det går meget stærkere nu. Det er så meget nemmere ved at komme King Gaming lige nu. Det er sådan. Det er mega snyd, det der. Prøv at se, hun har alt det her. Jeg har ikke noget. Giv lige noget. Giv lige bare et eller andet. Okay, vi bygger den her nu. Det kan jeg godt love. Vi mangler en af dem der. Jeg kan godt. Kan vi også? Okay, så den her. Tree branch. We're going. We're doing it. We're doing it now. Det er sådan der. Jeg går ud fra, at det vi bygger lige nu er sådan et sted, hvor vi kan opbevare stof. Så langt så godt, ikke også? Så langt så godt. Og så tjener vi langsomt penge på det her. Så går ud fra, at vi kan bygge købe federe stof. Han har gjort det. Unlock recipe. Electric saw. C-button. Add new recipe from the building menu. Okay, så vi går ind i building menu. Så siger vi... Add new recipe. There we go. automatic cuts logs into pillars og pillars into planks. Okay. Hvor advarelsen, den kan nogle gange gå fuldstændig galt. Okay, så vi har den her. Nu skal vi bare bygge den. Okay, den elektriske sav. Build. Hvor skal den så være henne? Der. Det var da, det er fint det der. Så vi skal bruge 5 søm. Vi har allerede nogen her. Nu mangler vi bare 200.000 pillars. Yeah. Kan vi ikke tage hele det her træ og slæve med hjem? Og så, du skal ikke ride mig ned. Det kan jeg godt love dig for. Kan vi ikke tage hele det her træ med hjem bare? Det vil være så meget nemmere. Okay, hvordan? Nu tager vi hele det her træ. Og så hugger vi det til pillars. Og der er ikke nogen, der skal tage mine pillars. Jeg går fuldstændig amok her. Hvis der er nogen sammen. Jeg kan ikke se noget. Det er. Der er den der. Sådan der. Det er lidt ligesom Lumber Tycoon. Uden at være lidt ligesom Lumber Tycoon. Kan I se det? Kan I forstå det? Vi vælger det hele. Kan I se, hvad jeg mener? Lidt ligesom Lumber Tycoon. Uden at være Lumber Tycoon. Vi laver pillars af alt det her godt. Hallo? Stop. Vi skal bruge de her pillars. Det kan jeg godt love for. Alright. Spiller I det selv, det her? Er der nogen, der er nogen? Hvis I har nogen gode tips. Hvis I har nogen gode råd. Hallo? Læg stille. Hvis I har nogen gode tips til, hvordan vi kommer hurtigere igennem det her. Så må jeg meget gerne lige smide kommentarerne nedenunder. Se, tør den her. Kan vi bruge den store stamme til noget så måske? Den blev til 2 pillars. Okay, kan vi... Vi kan kun have en ad gangen. Okay, vi kan kun have en ad gangen. Det er meget fint. Det er meget fint. Men så kan vi smide dem alle sammen her i, kan vi ikke? Er det ikke lige præcis det, vi kan? Okay, der kan... Jeg håber lidt, de alle sammen kan være der. For hvis ikke de alle sammen kan være der, så ved jeg ikke, hvad vi skal... jeg skal løbe 200 gange mellem de her to nu. Den sidste... Så har vi også masser, eller vi har nogen, ikke også? Vi har nok ikke masser. Vi har lidt pillers nu at gøre godt, men vi skal allerede bruge 4 af dem og sådan noget til at bygge savl. Så langt så godt, ikke også? Vi må kunne lave en eller anden træfarm, så vi ikke skal... Hallo. Så vi ikke skal sådan løbe ud i skoven og hente dem hele tiden. Okay, så nu kan vi lave den her. Lave det her. Han har gjort det. Det skal vi bare lave 4 af. Det er fint. Det her. Sådan. Jeg har gjort det. Man skal lige ind i det. Godt, men jeg er sikker på, at vi nok skal bygge noget fint sindssygt lige om lidt. Der mangler kun 2 nu. Oh yeah. Det har hjulpet helt vildt meget, at vi købte den her bedre økse. Det kan godt være, at det næste, vi køber, det er en endnu bedre økse. Det vil jeg bestemt ikke afvise.
D'er. Han gør det nu. Vi kommer til at gøre det nu. Nu siger det bare lige. Han har gjort det. First tutorial, more quests will be... Okay. Okay, explore the map to learn to all sell and buy places. Imagination is only the limit. Så nu har vi den her. Og hvad var det, den elektriske sæv kunne? Electrics? Nej. Automate cuts logs into pillars og pillars into planks. Okay, så vi kan tage dem her. Og smide herind i. Men kan... Ja. Og så smide den der over. Vi skal vel have alle dem her, skal vi ikke? Det går meget stærkere, du. Det er meget smart. Og så kan vi lave dem her om til planker bagefter. Nej. Det er... Oh god. Oh nej. Det er fint. Alt er fint. Vi har gjort det. Nej. Nu laver vi planker. Okay. Nu har vi lavet planker. Ja. Så nu har vi lavet... Nej! Det skete der ikke noget, vel? Okay, så vi har tre planker nu. Okay. Lad os prøve at se, hvad det næste, vi kan bygge er. Der er... Building, decor, manufacture, transport. We need that. Hvor er transporten? Conveyor? Okay, conveyor er helt klart noget, vi kan bruge. Men vi skal også finde ud af, hvordan vi tjener penge jo. Log, splitter. Hvad gør den? Cuts and splits log into fire logs. Log crate can hold huge amounts of basic materials, but only one type. Der, så den her kan den kun holde logs? Jeg ved det ikke, hvad. Min første dag. Ej, det ser ud som om, man kan unlocke en hest og en vogn for $100, og det kan jeg love dig. Helps you move stuff around... Det kan jeg love dig for, vi skal. Upgrade successful. Jo, der er ikke nogen heste. Jeg skal... Er jeg hesten, eller? Nej, det er en cykel. Nej, jeg skulle have en hest, jo. Crap, okay, da. Der var en hest. Der var en hest på det billede. Øjeblik, nu går vi tilbage. Det skal jeg lige finde ud af. Det kan jeg godt love for. Op der. Okay, vi skal unlock horses, speed plus, vi gør to heste, giver endnu mere. Okay, så vi unlocker hesten nu. The wagon will have one horse speed increase. Vi har gjort det. Vi har... Sådan. Okay, så meningen med spillet er, at vi skal crafte en masse stof, og så tjene penge ved at sælge det, og så kan vi lære at bygge nyt og craft nyt stof. Så lad os lige prøve at kigge på. Lige nu kan vi lave planker. Og jeg ved ikke helt, hvad det næste, vi skal lære er. Jeg tror, vi skal gå efter de her haver her til at starte med. Fordi det må være noget med, at så kan vi grow plants. House-based plants grow. Kan vi ikke lave en eller anden træfarm eller sådan noget? Det kan også være, det er det, man laver her. Jeg tænker, det vi ikke godt kan lave her. Så vi laver en log splitter og cut and split. Det skal vi også have. Den har vi nu. Åh, vi har ikke penge til det. Vi har ikke penge til noget som helst. Så det første, vi skal, er, at vi skal tjene nogle penge. Okay, så har vi heldigvis Tristan her. Ikke også? Tristan vil hjælpe os med at komme ud og tjene nogle penge lidt hurtigt. Vi skal have en hest med jer. Det går alt for langt, så der. Tristan, jeg kan sige, du kører 18 i timeliv. Det er ikke nok, Tristan. Men en ting ad gang. En ting ad gang. Nu fælder vi den her kæmpe store træ. Og så prøver vi at se, hvor meget træ, der kan være på Tristan. Er klar? Tristan, er klar? Place wagon. Oh yeah. Hvor mange kan der så være der, er spørgsmål, som alle brændende stiller sig selv endnu. Det er place in the thing. Oh yeah. Okay, jeg tror, der kan være en del her i. Lad os håbe, der kan være i hvert fald et træ, også? Hvis der kan være et træ, så vil jeg sige, så langt, så godt. Det er, for der er ret meget i et træ. Og så skal vi have flere søm, skal vi også købe. Det skal vi bruge til at bygge alt muligt stof. For nu gør vi bare det her. Tristan, du må lige stå og hygge dig derovre. Godt, det er ikke ligesom Minecraft, hvor du kan løbe væk. Du løber ingen steder. Jeg går fuldstændig amok her, hvis du løber nogen steder. Godt, så er der slut med hvede til dig i aften. Åh, der er allerede ved at gro et nyt træ. Det er der, jeg tænker, at vi må kunne lave en træfarm, fordi man kan tydeligvis gro nye træer. Og hvis vi kan gro dem i vores egen base, så skal vi kun bruge hesten, når vi skal ud og sælge stof. Lige nu skal vi prøve at sælge det dyreste, vi kan, og det tror jeg muligvis er plankerne. Lad os prøve. Place a wagon. Det er. Place a wagon. Det er. Max 5 items. Crap. Okay, jeg kan bare selv bære en. Bare selv bære den. Det er ikke noget problem. Og hvis vi så kunne få den til at tømme sig selv over i her, det havde været smart. Det tror jeg ikke, vi kan. Men det kan være, at vi kan placere den, sådan så de automatisk kører over i vognen. Lad os nu se. Det er lidt kaos i overlovet. Det er fint. Prøv at se, hvad der er bygget derovre. Det ligner en kæmpe rusjebane. Hvad laver han? Sikkert noget, der er bedre end mit. Eller det tror jeg godt, vi kan garantere alle sammen for. Det er. Okay, vi har styr på den nu i hvert fald. Så skal vi bare finde ud af, hvad vi skal sælge.
Alright, der kan være fem ting i vores vogn, plus det, jeg kan have i hånden. Jeg prøver at finde ud af, hvad vi kan lave lige nu, som giver flest per sådan run. For jeg tror, brædderne giver mest sådan enkeltvis. Eller det giver mest sådan, hvis man kigger på, hvor meget man får for hele træet. Men vi kan kun have fem. Så Firelocks får vi 14 for der. Dem kan vi lave. Så 14 er umiddelbart det bedste, vi kan lave lige nu. Wood frame for 42. Det skal vi. Selv motor til 200. Det har vi slet ikke pisse på. Der er en sheriff også der. Det har vi heller ikke noget andet. Så herover der kan vi sælge pillars til 16 og planker til 7. Så plankerne, vi får 3 planker for en piller, så vi får mest ud af at sælge at lave plankerne, men hvis vi skal til gengæld også køre dobbelt så mange gange. Og det giver ikke nogen mening. Så jeg tror det vi kan tjene flest penge på at lave lige nu, det er pillersne. Så vi skal bare lave kæmpe mange pillers, og så skal vi sælge dem her. Grab plank der. Sell plank. Ej, hvor mange penge har vi nu? Vi har 285, det er ikke nok. Det siger det bare lige. Det er ikke nok. Kan vi køre ud over her? Der er også noget dernede. What is that this? Så hernede kan man købe alt muligt stof. Det koster pænt mange penge at købe stof. Men man kan købe et E3 for 75. Det kan være, vi så kan lave vores iron motor, iron frame. At vi køber. Okay, vi kan lave alt muligt. Vi kan lave alt muligt. Kan vi ikke lave flere sådan... lad os lige komme tilbage, fordi det kan være, at vi kan lave et eller andet. For eksempel det der wood frame, så vi kan tjene endnu flere penge på. Jeg tænker, at vi sikkert skal bruge søm på til det. Vent. Det vil vi lave kassen på. Så hvis vi nu siger... at recipe... wood frame. Hvor er den henne? Er der nogen, der har set en wood frame her et eller andet sted? Den må være her et eller andet sted. Vi skal nok finde den. Wood frame? No. Er nogen, der har set... Jeg synes, jeg så den før ellers. Vi kan lave en stige... stairs, stonewall, wood frame. Okay, jeg er lidt i tvivl om, hvad ham her laver i min base. Men han er her, og vi er åbenbart bedste venner nok også. Så jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan vi bygger de her wood frames nu. Og det skal vi lige rode med nu. Fordi det, vi skal bruge... Hold op, med at skubbe til mig. Det, vi skal bruge, er den her carpenter, tror jeg. Den koster 50. Can autocraft stuff for you, list of operators. Så jeg tror, den kan lave den her i hvert fald. Den kan også lave en bænk. Unlock, there we go, vi har gjort det. Nu skal vi bare bygge tætten, build. Okay, så vi kunne faktisk sætte den her, nej. Det tør jeg næsten ikke. Vi er ikke klar til at automatisere noget af det nu. Det må jeg bare sige. Det er vi ikke klar til nu, vi sætter den her. Her er et godt sted, og så skal vi bruge 5 søm. Så den her, jeg har bare købt så mange søm, vi lige kunne have. Sådan der. Han har gjort det. Så skal vi, hallo. Så skal vi bruge hvad? 4 pillars og 6 planker. Så lad os starte med plankerne. Der. Rødt tager vi den her. Den her. Og der. There we go. Så forsvandt han. Easy peasy. Det var dejligt. Sådan. Ja, se præcis. Se bare der. Sådan. Vi skal bruge 4 pillars. Har vi lidt? Vi kommer til at have lige præcis det, vi skal bruge. Nej. Der. 3. Og 4. Og spørgsmålet er så, hvordan den fungerer, når først vi har den, ikke også? Godt der, men jeg har lavet for mange. Det er fint nok. Det gør ikke noget. Vi har lavet for mange. Se på det der. Den har en arm, den kan tage fat i. Okay. Så carpenter panel. How this works. Så 20 sekunder kan lave den 4 planker. Og 4 søm til 1 wood frame. Okay, nu vil det give mening, den var op ad den der, kan man se. kan vi flytte den? Can move? There we go. Sådan her, for så flytter vi den herover. Han har gjort det. Okay. Alright. Så jeg tror, vælger vi en recipe i den, eller hvad? Jeg tror, vi vælger den her, ikke også? Så nu, nu laver den det der. Perfect, man. Så nu kan vi smide... Jeg går ud fra, at vi kan smide dem her i den. Kan vi se, hvor mange den har? Okay, så den har 7 nails, kan vi se. Der. Giv mig den der. Jeg ved, hvor mange den kan have. Sådan, nu har den 37 nails. Vi prøver lige at parkere den her også. Måske kan den være sådan, så de lander ovenpå. Vi ved det ikke, jeg tror det egentlig ikke. Men det kunne være smart, hvis de gjorde, ikke også? Vi lægger den lige der. Okay, så dig. Vent nu lidt. Vi skal jo bruge en sawmill mere, fordi lige nu, der laver den jo kun planker. Vi skal bruge dem til at lave pillers også. Okay, så den laver der. Kører den ind i der. Goddammit. Okay, jeg tror bare ikke, den er færdig nu. Vi kan lige lave en piller her, så kan vi lige teste. Så kan vi lige teste, om det virker, for vi skal bruge flere planks. Piller, der. Okay, laver den det så nu?
er spørgsmålet, ikke også? Vi er alle sammen meget spændte. Gør den ikke. Der er to planker i den. Men er det fordi min hest er i vejen? Goddammit. Okay, vi gør sådan, Anna. Nu laver den den. Nu laver den den. Okay, så det bliver en lille smule besværligt. Vi skal nok gøre det. Og så kan vi... Åh, gardening er færdig nu. Så kan vi have... Lave 6 af dem her, og så kan vi gå op og sælge den til $42 stykket. Og så begynder vi så småt at lave lidt penge i hvert fald. Kan vi ikke smide dem ind der? There we go. Se på det her. Vi har lært noget. Så langt så godt. Hvis I gerne vil se endnu mere Factory Town, fordi jeg ved ikke, om det skal blive til en serie nu, men hvis du godt kunne tænke dig at blive til en serie, så vis det et ved at trykke på like-knappen og smide en kommentar nedenunder og fortælle mig, kom Keen, det skal helt vildt meget blive til en lille serie på kanalen. Tak fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses.